Mit navn det er Rasmus Juhl, og jeg er projektleder ved EBH Byg. EBH Byg er en tømmervirksomhed beliggende i Holbæk, der tilbyder tømmerarbejde i fag, hoved og totalentreprise. Og vi fokuserer hovedsageligt på lokalområdet. Jeg er utrolig stolt af at være en del af en virksomhed med så mange glade kunder og levere så godt et håndværk, som vi gør. Før vi begyndte at benytte os af hands-on, der oplevede vi problemer med aftalesedler og tekniske forespørgsler, der lå i diverse e-mail-indbakker og på forskellige drev. Det, der skilte sig ud ved hands-on, var brugerfladen, og at det var utrolig nemt at komme i gang med. Og det skabte et overblik fra dag et af, når vi startede med at bruge de funktioner, der lå i det. Jeg vil anbefale hands-on simply, fordi det skaber et overblik over den dokumentation, der er på byggesager.